Godmorgen Pedro. Godmorgen, Pedro. Guangen. Hvor er de andre henne? Pas. Morgenmad? Ja, masser. Nej, hvor fanden. For helvede, Hvad fanden er det, jeg ser in the distance hernede? Er det en... Fanden Nemo. Er det en afrikaner, der står og banker en fisk? Jeg er faktisk amerikansk-afrikansk. Hvor tænker vi går hen? Wow! Scheisse. Omar, Skal vi jeg er prøve at bange. gå i tørvejr? Omar, Thor. dæk mig. Dæk mig, Omar. Thor. Du flyver. Hallo mig, Der er sgu da en sten her. Du flyver. Jeg er Thor. Du står sådan Ej, jeg er midt Thor. du står et par centimeter over den der. I må have det godt, guys. Jeg tager hjem igen. Jeg kan ikke holde ud til at være her længere. Der er ikke nok mad til mig. Nej, Omar, du må ikke svømme væk. Omar, bliv. Nej, Omar! Jeg prøver at drukne sig selv. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kim Remer. Nej, Kim Grib. Hold satan. Hold da kæft. Jeg troede bare, det var Det gør de i mine ører. Hvor blev Omar af? Ja, det var B. Ja, men han er kamufleret, så det er sådan lidt... Lav lige et Sådan der. bål. Sov. Nej, vi gør det om morgenen. Sov bare. Bye. Jesus, der. Bye, ødelæg det. Sig selv der. Jeg fanger den her fugl. Godt fange. Hvorfor helvede er du den her vej? Der skulle da ikke nogen fucking... Nej, der er ikke noget. Hold din kæft, Pedro. Du er fucking dum. Hvad siger du, Omar? Pedro. Prøv at se, hvis jeg tager dine fucking briller, Omar, så prøv kan at du tænke på, ikke se en skid. nede der hvor du kommer fra, der har ikke engang råd til skoler. Hej lille ven. Hvad så? Har du det godt? Hej lille ven. Hvad så? Jeg skærer det hans ven. arme af. Der. Skærm hans kropdeler ind. Hey. Sådan, Omar. Ja, den der var jeg lidt. Hvad? Vinkler sådan ind over hans hoved på mig? Ja. Det får jeg bare igennem mit hoved. Prøv at stå stille. Hvad? Du Han er brænder stadig- under vandet. Så er vi fundet jackpot. Spil det lige. Men vores base er lige derovre, og så er vi gået rundt og lige i en cave, som du mener er lige her. Nej, vel. Altså, jeg går ind. my Kan I se mig, guys? Jesus Jeg er måske Christ. lidt for mørk. Ja, der er måske lidt... Så forlærer jeg mig hernede. Guys! Må på Det er sgu crouch, da ikke crouch og sluk Det er lyset, ikke mens helt du går op. Hvad Jeg mener, det- man det- kan det- seriøst ikke se dig. Omar, må vi høre en historie fra dengang, du var lille? Granate! De er ude. Så er det... Holy Fire stykker kød på. Jeg har også smidt 4. Jesus. Jeg har smidt en hel mand på. Booster, alkohol. Hjælp tak. Okay. Jeg har fået røg i munden. Er I klar til at gribe, drenge? Allahu Akbar. Uh-oh. Bare du stopper! Nej, Fire in the hole. Jeg vil ikke komme ud og hjælpe. Hvor er den fede, idiotiske møg, der bare skal fucking dø med resten? Det fede mand. Okay. Du bare kommer. Hvad laver du bare? Hvorfor bliver du ved med at kaste med dynamitter for satan da? Jeg er lukket, drenge. Ja. Men vi healer dig ikke nu, bare. Det var dig selv. Fordi... Jeg vidste det ned igen! Nej! Drenge! Hvem var det, der lige kastede med dynamit? P. Ja, det er kæft, din lille homo. Du skal aldrig slå på mig igen. Bye! Uh-oh. Nå, men drenge,
så skal vi Homo. sige farvel. Homo. Tak. Homo. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Hej, Uma. Hej, Uma. Hej, Uma. Nej! Hej, drenge. Vi ses næste gang. Dealer er oppe i din fisse.